Hallo YouTube, jeg er Bobelsen og Kassin fra en server og lyner for høj. Nu er en hjælpelig undskyld. Men ja, det er en god server, I pind i beskrivelsen. Jeg er tit inde på den der kamera. Jeg også gå vise, hvordan han livestreamer i dag, så. Men den her video, han bliver sgu bare lagt op for at sige, at ja, for at sige, at der ikke kommer til eller Minecraft op. Ja, forresten, jeg har optaget en episode Minecraft og har fået lagt den op. Men da jeg så lagde den op, så sagde så sagde den, at den er et eller andet i videoen, der ikke kunne komme op. Og den er ikke, fordi den er for lang, fordi den er kun 4 minutter, fordi Mikkel har begyndt at livestreame. Så hvorfor, det aner jeg ikke. Så jeg har altså fået fundet et godt sted. Et godt sted, når jeg bygger. Og jeg er ikke begyndt at bygge der nu, men jeg fandt en mobspawner sidste episode også. Så det bare kunne komme op. Og ja. Undskyld. Lad os prøve at join en gang. Brænder med i spillet her, så skriver jeg join. Og jeg kan godt lide det her, fordi man kan faktisk ødelægge alt. Man kan næsten ødelægge alt og det hele. Shit, fuck TNT. TNT. Kan ikke noget. Shit, og som I kan se, er det en epic bane. Jeg spiller tit herinde. IP'en kommer i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Ellers så skriv lige i kommentaren. Kan jeg måske prøve. Så yes. Godt. Jo, undskyld, jeg er lidt stille. Jeg skal nok prøve på ikke at nære det, men det er fucking snart, ikke? Eller at tale hele tiden. Og man laver YouTube. Og det er faktisk noget, det jeg nok gerne vil snakke lidt om, det er min kanal. Men der skal ske. Så jeg ligger ikke 100% Tony Job hver dag. Nogle gange bliver det måske 3, og nogle gange bliver det 1. Nogle gange bliver det måske 1 eller 2 kun. Så jeg prøver på at holde mig til 2, men det kan også godt blive 1. Og nogle gange 0. Altså, så det er jo lidt snart at forudsige. Nå, for nogle dage. Den lugte der. Når sådan en dage, man ligger op. Og jeg ligger det op, jeg har lyst til at ligge op. Jeg ligger op, når jeg synes, jeg ligger op, når jeg synes, at jeg igen skal ligge op, eller sådan. Så ligger jeg ikke op. Det er måske lidt fornærende, men ja. Sådan er det altså. Men der er mere. Jo, lige tage lidt kloakkerne her. Og I må også gerne komme med spørgsmål nogle gange, hvis jeg spørger jer om det, når jeg skal spille. Men ellers er 100% min kanal, 100% mig, der bestemmer. Så yes. Og ja. Og det er, hvis I kender en god serverhoster, så skriv det i kommentaren. Læg et link til den i kommentaren. Må I gerne i den her video. Og jeg er jo ikke link normalt, men i den her video må I godt. Kan ikke sætte TNT? Hvorfor ikke? Se, det er sjovt. Jeg synes aldrig, at jeg kan få sat TNT. Men nu skal jeg op og nær busket. Og serveren her, den er god, og fordi den er god, det er, fordi man kan så meget det. Så yes.
Jeg har fået en ny film, der hedder Åndebogen. Den har set og stenet lidt. Så yes. Det er sådan lidt det, jeg snakker om. Fuck. Nå, det er det. YouTube, vi ses i morgen. Så kommer en video op. Så yes, built. Goodbye. Jeg nakker lige. Nej. Let's build. Goodbye.